Klar til en hyggelig grillaften. Vi har reklamer fra Silvan til at tænde op med. Og som I ved, så kan man i Silvan og i Føtex købe disse... Ikke i Silvan, for det er gang. Er det kun i Føtex? Ja. Disse meget dyrebare dyrekort. Der går der fut i det. Og der er blevet skabt stor diskussion om disse dyrekort. Okay, den anledning fundet. Vi har fået fat i nogle af dem. Det er en farlig delta-krokodille. Man kan ikke se... En farlig delta-krokodille. Man kan ikke se navnet, du holder fingeren for. Er det delta-krokodillen? Ja. Som vi kan se, den er meget sjælden. Offring. Nu ligger delta-krokodillen nu nede i flammehavet. Og her har vi grøn havskildpadde. Nøgen svamp. Snegl. Fordi du skygger lidt. Fantastisk. Hvad var det? Vi er meget imod, at vi bruger tid på det her dyrekort. Og på at stjæle fra andre mennesker. Hvad hedder den der skedenæb? Skedenæb. Nøgen snegl. Som sagt, kan se, hvor ligeglade vi er med de her kort der. Om de her, det her 1000 kroner hver, vi brænder dem. Brænder dem alle sammen. 1000 kroner? Ja. Det er jo smukt. Så mange mennesker vil være oprevet af angst og forvirring over denne video. Men vi sender et budskab med det her. Fuck dyrekort. Lad børnene have dem, men de skal ikke bruge det som handelsvare. Forstår I det? De er lige så meget værd som alle mulige andre. Hvis I gerne vil have, at jeres børn skal lære om dyr, så køb en dyrebog til dem. Det vil de blive meget mere glade for i længden. Og det var så det sidste. Disse fabelagtige dyrekort. Kom og hent dem, hvis I vil. Ja, de flyver lidt rundt omkring. I form af pilren aske. Og det var vist fedt.